Hvorfor laver I den her blokade i dag? Fordi at de vil trække 47,7 millioner igen fra vores område, ud over de 3%, de allerede har trukket her, som de har gemt godt og grundigt under gulvtæppet i alt det her. Vi vil gerne markere, at vi ikke længere bare er frustrerede og vrede og besværede forældre, men at nu rammer de os simpelthen i maveregionen. De rammer os lige der, hvor det gør rigtig, rigtig ondt. Og nok er nok. Vi er et samfund, der har råd, og de behøver ikke at tage de her 47,7 millioner for os. Hvad regner I med at opnå med at blokere? Vi regner først og fremmest, går vi jo ud fra, at vi er pengestemmer. På den måde forstå, at politikerne lytter til os, fordi vi sætter krydser. Hvor længe regner I med at fortsætte blokaden? Vi fortsætter, medmindre de trækker 47,7 millioner af bordet i dag til de forhandlinger, der er i gang lige nu, og finder dem et andet sted, som slet ikke er vores område. Så fortsætter vi til tirsdag, når valget er overstået. Hvis blokaden fortsætter til på tirsdag, så er der jo 3 arbejdsdage, hvor forældrene ikke kan aflevere deres børn i institutionerne. Hvilken ret har I til at tage den her beslutning på vegne af alle forældre? Vi tager ikke beslutningen på vegne af alle forældrene. Vi tager den her beslutning på vegne af flertallet af forældrene. Og det er jo sådan, når man taler menneske til menneske, så lytter man til hinanden. Og det vi får at vide af vores forældre er, at det er ikke særlig nemt, når vi gør det her. Men de er parat til at gøre det. Også dem, der ikke selv kan stå her. De er parat til at give det her, fordi de også har det sådan, at det er den eneste måde, vi kan råbe beslutningstagerne op på. Og det er også med til at sætte fokus, at vi skal altså overveje, hvor vi sætter vores kryds. Ikke kun kommunalt, men også til de store valg.